Please welcome your first boxer into the ring. Representing Ringkøbing Box Club, Jonas Jakobsen. Vi har en kamp mellem Erik Tip og Jonas Jakobsen. Det er 60 kilo. Tekniske problemer. Det er manden om selv med Erik Tip fra Hornslet. Og her altså Maher Khatib Hornslet, som også har været forbi andre bokseklubber, Slagelse, Korsør. Han har været forbi mange, det kan vi i hvert fald tro, med Erik Tip. Han fik desværre ikke den her del af landet for at blive flymekaniker, ganske enkelt. Han fik desværre ikke sin egen sang med ud. Og det er ganske rigtigt. Han er i Jylland for at blive flymekaniker. In an under 60 kilogram elite amateur contest. Introducing first in the blue corner, representing Ringkøbing Box Club, Jonas Jakobsen. Og det er Jonas. And his opponent in the red corner, representing Hornslet Box Club, Maher Khatib. Så har vi Erik Tip, der også ser skarp ud. Spændende amatørkamp. Det er den sidste inden det professionelle program går i gang. Det er den sidste inden det professionelle. Også to boksere, der gerne vil kampen. Som I måske kan se, så prøver Maher også at blive frisør. Men det er måske ikke en karrieremulighed efter de fleste frisyrer, han har haft her på det seneste. Det er hurtigt fra Jonas. Godt arbejde her fra Jonas Jakobsen. Snævert og med noget bund i det. God venstre fra Maher. Han slår altså Jonas Jakobsen. Han slår altså kort og tørt. For lige at vide, at man skal træde tilbage, når der er sagt stop. Det burde man vide efter så meget erfaring. Dog mislykker han stadig. Måske fordi han er blevet ramt så mange gange. Mistet jernceller. Det er kun en mulighed. Det er godt fra Jonas. Det er en meget aggressiv Maher, vi ser i dag, og en meget defensiv Jonas. Jeg synes, han viser gode ting, Jonas Jakobsen.
Stærkt. Det er en god jab fra Maher. Sweeper den lige. Jamen, det var første omgang. Omgang med fint tempo. Og ganske fint tempo. Og synes jeg i hvert fald med Jonas Jacobsen som bokseren af de to. God fighter er han med Katib her. Det er der ingen tvivl om. Meget rutineret med 57 kampe. Der er lidt rod i Katibs startbog, men det vi kunne finde frem til alle sammen samlet, det var, at der var 57 kampe og, som de siger, cirka 30 vundet. Cirka 30 vundet. Jamen, for helvede. Og Jonas Jacobsen har også 40 vundet. Hvor han jo så har været trænet af og Arne 17 Christensen, som jo tabte. altså er et andet ringjern. Men nu skal vi simpelthen videre fra det. Det her starter hurtigt ud. Han skal oppe sit tempo i den her omgang for at få noget ud af den. Det er stærkt. Det er stærkt. Kommer godt med her, Maher Katib. Det er stærkt endnu en gang af Maher Katib. Det er gode jabs, han får lov til at slå her. Stærkt igen fra Maher. Jonas virker meget tilbageholdende. Og det lader Maher virkelig slå til her. Wow. Flot venstre. Endnu en gang fra Maher. Wow. Jamen, som I kan se her, så skal Maher slutte kampen nu. Han rammer plet efter plet med et voldsomt pres. Og Jacobsen virkelig, han er udmattet. Og Maher, vi kender ham fra en sko. Jamen. Jakob får lige at vide, at han skal holde hovedet højt. Og Maher bliver ved med det her aggressive pres, som vi kender ham for. Jeg synes egentlig, at Maher, han får lov til det her. Men selvom han får lov, det er flot. Selvom han får lov, så virker det bare som om, at han ikke giver lige de 100%, som han har. Han skal udnytte sådan en her situation. Han rammer plet efter plet, som burde egentlig få ham til at stige i selvtillid og gå efter den, men jamen det gør han også så. Han skal fortsætte her, han skal fortsætte mere. Jamen vi kender Maher jo for hans fremragende kondition. Han stopper ikke overhovedet. Han har løbet maratoner, halvmaratoner i en elite tid. Og vi kender ham for at have en hvilepuls på 32, som er også elite. Første omgang til Jonas Jacobsen, og en tredje omgang til Maher Katib, og så var der en omgang i midten. Maher er også veganer. Den første omgang, den går nemlig til Jacobsen, og anden omgang så vinder Maher med en stor del. Jeg får besked her, at Maher har slået sin højre hånd
får vi lov til at se det måske. For mange vinkler med uppercut. Men han bliver altså også selv ramt, Khatib. Det tæller jo altså. Også når dommerne kigger derude. Selvfølgelig bliver er det ham, der rammer mest, Khatib. Og lad os så se. Det bliver spændende her. Der har slået sin hånd. Men vi ser, hvad han gør ved det. Det kan altså godt blive meget, meget en afgørende, det her. spændende decider her i tredje omgang for hvem der muligvis kan få vundet kan blive ved med at holde denne kamp. Så bliver der en lang omgang for Jonas Jakobsen. Og så min gode ven siger her, hvis Khatib kan holde det her tempo, går i slagsmål med sin modstander, så går kampen ind til ham. Jonas virker stadigvæk tilbageholdende. Måske lidt intimideret af den arabiske bokser. Det ved jeg mange af. Godt arbejde af Mahir Khatib. Altså i første omgang til Jonas Jakobsen, en anden omgang til Mahir Khatib. Det er gode takter fra begge parter. Vi mangler bare lige en til at skubbe det sidste her. Stærkt. Jeg synes, Mahir skal gøre lidt mere for at få det her. Han har ondt i sit håndled. Kan man se, at han piller på det. Han bliver ramt. Igen og igen. En udmattet Jonas Jakobsen. Kan vi tydeligvis se. Det er godt dømt af bogstammer her. Han må være i en meget fin kondition. Khatib, ja, det er Jonas Jakobsen selvfølgelig også, men Mahir Khatib, han kommer jo væltende fremad, det har han gjort fra første fløjt. 10 sekunder. Det er en god uppercut. Også lige med en uppercut. Og det er en god venstre. Ui, den prøver han igen. Det er en god højre. Og så siger vi tak til amatørboksning. Jamen, jeg vil sige, at Mahir gør nok til at tage den her med hjem. En lidt sløv første omgang, men kommer tilbage med anden og tredje omgang. Jeg synes ikke, der var nogen tvivl om, at Jonas Jakobsen vandt første omgang. Khatib vandt selvfølgelig anden omgang, og så må vi se, hvad de i øvrigt siger til tredje omgang her. Så har vi begge parter her. Og nu vil vi gerne have en ren dom og ikke en split decision. Ladies and gentlemen, after 3 rounds of action, we go to the judges' scorecards. For your winner by unanimous decision, in the red corner, Mahir Khatib. Og det er nok svært at sige noget til. Det var en det kan man nemlig ikke sige så meget til. Første omgang af Jonas Jakobsen, men Mahir Khatib, han maste jo ganske enkelt sin modstander i de 2 næste omgange med meget stærk fysisk boksning. Jamen, det blev meget fysisk for Mahir Khatib, og en sløv første omgang, men bouncer direkte tilbage med en hård anden og tredje omgang.
Tak fordi I så med, og det var alt fra Samir Khatib og min ven Lars Løkke. Hej!